Nemlig. Kom an. Kom så, Anders. Godt, Anders. Hold nu, Anders. Var det flot? Kom nu! Ja! Var det godt? Erik, lad mig følge ham! Erik! Kom nu, Erik! Godt, Frederik! Godt, kom ind, kom ind! Simon! Godt! Kom, Simon! Godt! Afsted! Godt! Er det fint? Fint! Retur! Retur! Hey, mand! Kom! Godt, Tobias! Kom nu, mand tilbage! Kom nu, mand tilbage! Du må komme! Anders! Godt, Tobias! Ja, øjeblik, kan lige videre! Selvfølgelig, mand! Du forsvarer ikke alt godt, Tobias! Tak. Du, Mads! Yeah.
Hvor er det ellers godt, drenge. Snak sammen! Nemlig! Det kan jeg kende, ikke op? Ej, hvor er det sødt! Hot boy, søn! Kom, rammer jord! Kom der, Anna. Tuba! Tuba! Godt tuba, det der! Boys, det er fremragende! Det er da mandsopdeling. Hohohoho! Højre kant! Så skal du med hjem! Tristan, kom! Ja! Godt, Tuba! Godt! Så, hvad for det er? Det er ordentligt, kom igen. Kom, Tristan. Følg ham, følg ham. Åh! Nej! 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 Nej. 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 Nej.